Modellen blev jo i sin tid, i 1980'erne, bygget til Karmeliterhuset, hvor de fleste nok kan huske, at den stod nede i hjørnet ud mod Sankt Anna Gade. Der var vi altså over at tage den ud af den gamle montre derovre i december 23. Siden da har modellen været til konservering over hos vores dygtige kolleger på kunstkonservering på Kronborg, hvor konservator Tobias Sørensen han har støvet den af og frisket den op. I dag skete der så endelig det, at vi har kunne få lov til at sætte modellen op igen. Det har været noget af et spektakel i dag med masser af mennesker involveret. Og vi startede allerede tidligt i formiddags med at køre over og hente de sidste store plader. Bymodellen består jo af 23 plader, som samles som et puslespil. Der er ikke noget, der skal skrues eller limes sammen, men det hele skal bare sættes rigtig pænt sammen, sådan så byen danner en helhed. Og de første 4 plader med Kronborg på hentede vi i morges, og så begyndte vi ellers bare at bygge fra en ende af, og der kom mere og mere af byen på. Modellen måler jo godt og vel 2 gange 5 meter, så det har været noget af et puslespil med de her 23 brikker og få det hele til at falde på plads. Og jeg er meget glad, fordi der er mange ting, der kan gå galt. Der var nogle små træer, der væltede en lille smule. Der var en lille smule her og der lige skulle passes til, men der har vi så haft konservator med til at hjælpe. Og det sidste og måske allermest spændende, der skulle ske, det er, at vi har fået sat en ny montre på. Og det er altså både noget rigtig tykt glas, og det er noget rigtig flot glas. Og det man kan sige, der er forskellen fra den gamle montre på Karmeliterhuset, som jo gik helt op til loftet, det er, at nu har vi fået en montre, der er dejligt lav, som man kan læne sig ind over og kigge helt ned i gaderne i byen. Det gør det meget nemmere for os at formidle byens historie omkring år 1801 og i det hele taget per udvikling i det. Vi er slet ikke færdige med at formidle vores bymodel. Vi vil meget gerne bygge videre på den og lave flere lag og fortælle den her historie med flere forskellige virkemidler. Men allerede nu er den altså sådan, så man må gerne komme og kigge på det.